Hej OEG. Sidste år havde vi konkurrencen Den Store Studiemarker Challenge. Igen i år, herop til jul, har vi nu den store Studiemarker julekonkurrence. Vi kalder den All I Want for Christmas is a Studiemarker. Udover glæden ved at have en studiemarker, så kan man igen i år vinde gavekort til biografen. Sidste år sagde nogle af de mange glade studiemarkere: En studiemarker kan ændre ens indstilling til skolearbejde og generelt bare skolen. Eller: det kan være, at man har en travl uge, hvor man ikke har så meget overskud, og der er det simpelthen fantastisk, at der er en person, som lige kan trække en op og hjælpe på vej. Vi har været gode til at give os selv nogle pauser, og også til at skubbe os selv i gang. Som studiemarker på Ørestad Gymnasium har du altid en ven at spare med. Det har gavnet os i SRP-perioden, og vi har også lavet normale afleveringer sammen. Det sociale har betydet lige så meget for os, og vi har også lært hinanden meget bedre at kende. Så i år, der kan man også deltage i årets studiemarkerkonkurrence. Og for at deltage, så skal man inden der er julecafé her på OEG den 15. december, der skal man skrive en mail til mos@oeg.net. Der er 2 kategorier, hvor man kan vinde. Man kan vinde årets bedste studiemarker. Der skal du skrive og nominere din nuværende studiemarker som OEG's bedste studiemarker. Skriv til mig og kom med en god begrundelse for hvorfor din studiemarker er den bedste på OEG. Fortæl, hvad det er, du er glad for ved at have din studiemarker. Den anden kategori, det er årets nye studiemarkerpar, som bliver skabt her inden jul. Der finder du en ny god studiemarker, hvis du ikke har en, og så skriver du til mig og fortæller, hvem det er, der er din nye studiemarker. Vi trækker lod om vinderne af gavekort for 2 til biografen, og vinderne de får svar inden der er juleafslutning den 20. december.